Kan vi ikke give en ekstra hånd til de her værter? De er da helt fantastiske, hva'? Og så får jeg også bare sådan behov for at udtrykke min glæde og taknemmelighed over dig, Tonje, for den undervisning, du kom med. Det oplevede jeg i hvert fald som ord ind i mit liv, der ramte plet. Og jeg oplevede også, når du taler om tingene, også udfordrende, så er jeg tæt nok på dig til at vide, at det har du også levet ud. Så det er imponerende. Også bare det at være tidligere leder og sidde her på sidste samling på konferencen, det er ikke nødvendigvis en selvfølge i vores kultur. Og det at gå ind i tingene så helhjertet. Kan vi ikke give Tonje en ekstra hånd? Bare ære ham for det, han har betydet for os. Jeg skal ærligt indrømme, at jeg nok umiddelbart oplevede temaet enhed, da det blev foreslået fra konferenceteamet, som en anelse bagstræberisk. Nok fordi jeg havde lidt samme oplevelse af det her med gennem alt Guds folk og et bånd af kærlighed og hold i hånd og kom bare ja. Men jeg må så samtidig sige, at for 8,5 år siden, da jeg flyttede fra København, kirken i Kulturcentret, oplevede et kald til den kirke, min hustru voksede op i, og som jeg selv havde tjent som ungdomspræst, til at være kirkens leder, så oplevede jeg, at det her blev rigtig meget relevant. Det at komme til en kirke, som havde oplevet krise, konflikt, splittelse, specielt i lederskabet, men som også på anden vis påvirkede kulturen, var for mig som en yngre leder, der ikke havde prøvet sådan noget før, og måske mere var gearet til at sidde i det maskinrum, en stor udfordring. Jeg kan huske, at jeg sad i København og tænkte, vi skal nok regne med en 4-5 måneder, før vi er på banen og klar til at række ud, og vi har lagt tingene bag os. Og jeg kom derover og inviterede nogle mennesker ind i nogle samtaler og mærkede, at det var der slet ikke, kan vi kalde det, grobund for. Så jeg måtte simpelthen slå koldt vand i blodet. Jeg måtte i afhængighed af Guds ånd vente på åbne døre. Og jeg oplevede det begreb, vi taler om åndens enhed. At enhed ligger Helligånden på hjerte. Og hvert eneste initiativ, der blev taget til enhed, der måtte jeg bare sige, at vi kan ikke planlægge det. Vi kan ikke gøre enhed til et projekt. Vi bliver nødt til at lytte ind, hvad ånden vil, og hvornår han vil det. Og tilskyndelse på tilskyndelse, proces efter proces, så kan vi sige, at stille og roligt begyndte Helligånden at gøre noget, og vi mærkede, at Jesus bevægede sig i nogle relationer, og det kulminerede, da vi for alvor oplevede, så nu har han selv, ham der er hoved over menigheden, ham som er herre over fællesskabet, ham som har styringen, han har løsnet op, og han har bragt parterne sammen, og forligelsen, forsoningen er gået i dybden fra den indercirklen og hele vejen ud. Og når jeg tænker på menigheden i dag, så tænker jeg jo nærmest, jeg tror det var René Ottesen, der profeterede over os på et tidspunkt i en gudstjeneste, hvor han var forbi og sagde, jeg tror i en særlig grad er I kaldet til forsoning. Og når jeg tænker på vores tidligere præst for Axel Conrad, nu rejser Tanzania tyndt, har lige været afsted i 5 måneder for at samle kirker og kirkeledere om et mål, enhed. Så tænker jeg, at det er interessant, at det er kommet ud af noget, som gjorde så ondt, at det nu bringer lægedom. Og der er Guds visdom så fantastisk stor i kirken. Og vi har oplevet at gå fra en kultur af splittelse til en kultur af enhed. Vi er gået fra et lederskab, hvor man lige skulle vende sig til igen, at vi behøver ikke at se os over skulderen, til bare at kunne slappe af og være åbne. Og der sker jo det i en kirke, når mor og far de skændes lidt, at børnene ikke er tilbøjelige til at tage venner med hjem. Og sådan er det også i vores kirker, at det er en væsentlig nøgle til vækst og fremgang i Guds menighed, at vi har det godt med hinanden. Kan I sige amen til det? Det jeg gerne vil tale om i dag, det er spørgsmålet, hvordan kan vi være et netværk sammen, der går op i en højere enhed? Jeg elsker det fællesskab her. Jeg tror ikke, jeg har misset en sommercamp. Jeg tror ikke, jeg har misset en lederkonference. Selv da det var allermest travlt, og vi flyttede ind på Drejevej, så kan jeg bare huske tanken om, at det her fællesskab, det har haft en stor betydning for mig. Jeg er selv blevet fostret, ikke bare i en lokal kirke, og ud af min fars og mors forbillede, og de ledere, som var omkring mig der, jeg er også blevet fostret i det her fællesskab.
Jeg var en af dem, som allerede som 19-årig startede på sådan nogle konferencer her, hvor der ikke var så mange unge, og hvor man bare sad nogle gange i en krog og var underholdt af det, der foregik, hvor der ikke var særlige spor og programmer, men alligevel så var der de der personer, som gik hen og slog ind i maven i pausen og sagde, du har det, du har det, og hvor er du henne, og hvordan går det med dig? Og det har betydet rigtig meget. Jeg tror på det her fællesskab, vi har sammen. Jeg tror på lokale, selvstændige menigheder. Jeg tror på ledere og teams, som leder sammen i lokale, selvstændige menigheder. Men jeg tror også på, at kirker beriges at stå sammen i et netværk, som det vi har sammen, både her og i andre fora. Jeg tror svaret på det er, at et fællesskab, som kan fremme enhedskultur, er det fællesskab, der går op i en højere enhed. Og jeg ved ikke, hvordan du har det med begrebet kultur. Jeg lægger mærke til mange kirker i dag, mange ledere ud over verden, taler om det her med, at man skal bygge kultur, og kirken skal have en kultur og et DNA. Og på en vis måde tror jeg, hvis man har en lang historie i kirken, så kan man godt føle, at det er et nyt sprog. Det er måske noget management, noget lederskab, der er kommet ind, noget sociologi. Jeg har selv læst noget kulturforståelse og prøvet at sætte mig lidt ind i det. Og derfor har jeg måske været en anelse forbeholden. Men det er som om, jeg har fået en lille åbenbaring, i hvert fald helt personligt for, at det faktisk er ikke bare interessant og ikke bare et nyt ordforråd, men måske her ligger der noget, vi har misset, noget vi har brug for at samle op. Og det med at blive et som bevægelse, som netværk, også som lokale kirker, det handler i høj grad om at bygge en fælles kultur af enhed. Hvis I slår op i 1. Korinther 12, så er det et brev, som Paulus skriver til menigheden i Korinth. Og Korinth var jo om nogen en karismatisk kirke. De elskede karismatikken. De elskede Helligåndens gaver. De elskede, der står, at de var rige på den. De elskede tungetalen. De rådyrkede tungetalen. Man får nærmest det indtryk af, at når de kom sammen, så handlede det bare om at råbe i tunger. Og Paulus måtte, hver gang han ligesom nævner nådegaverne i serie, lægge tungetalen ned, bare for at vise, der er altså også andre gaver. Der er også andet. Men de elskede Helligåndens liv og virke, det overnaturlige manifestationerne. Måske kendetegnende for en sådan kirke, så blev det med det relationelle og bygge kultur knap så vigtigt. I hvert fald så læser vi jo allerede i kapitel 1 vers 10, Paulus siger, at en af grundene til, at han skriver, det er, at jeg formaner jer brødre ved vor Herre Jesu Kristi navn til at enes, så der ikke er splittelser iblandt jer, men så I holder sammen i tanker og sind. Så han markerer ret hurtigt, jeg taler altså ind i en kirkekultur, hvor der er splid, hvor der er opdelinger, hvor der er noget, der gør ondt, hvor der er skuffelser og sorg, hvor der er partier. Og han fortæller videre, at det har sit udgangspunkt i et lederskab og en ledelsesforståelse. Han siger vers 12, jeg sigter til, at de siger hver sit, jeg hører til Paulus, jeg er til Apollos, jeg er til Kefas, jeg er til Kristus. Der var altså kommet nogle partier. Apollos partiet, det var måske, han var jo uddannet i Alexandria, han var retorisk stærk, han var kompetent til at udlægge de gamle testamentlige typer på Kristus. Han var måske den, som intellektuelt appellerede til grækerne. Dem, som dyrkede Paulus, det var måske dem, som godt kunne lide de gode gamle dage. Han havde jo været der som deres leder. Nu var han rejst, og der var en rumtid siden, han havde været der. Og de synes måske, det var allerbedst, dengang han var der. Det var måske de traditionalisterne, kunne vi kalde dem. Så har vi et andet parti, Kefas, Peter, som jo var en af de 12 apostle, som var jøder, jødernes apostel, og dem i Korinth, som hang meget på ham, det var måske dem, som i særlig grad var legalister, havde loven i front, i sigte, og synes måske, Paulus var lige lovlig loose. Og så har du spiritualisterne. Paulus taler om dem, som holder med Kristus. Dem, som rangerede lige under ham, og ikke havde brug for nogen mellemmand, ikke havde brug for lederskab, ikke ville lytte til lederskab. Det er ikke så længe siden, der var en, der meldte sig ud af min gruppe, en nyere i troen, og han siger, jeg tror ikke på, at Helligånden taler til nogen mellemled. Så jeg skal ikke være et sted, hvor der er en leder og en vision over mig. Og vi havde en snak om det her med at tro på lederskab også. Paulus han taler ind i den her kirke, og så spørger han, jamen er Kristus der blevet delt? Tony var inde på lige før, at i hans undervisning, at det var et spørgsmål, Paulus rejste til menigheden i Galatien. Og jeg kunne godt tænke mig, hvis det her er en situation, hvor jeg kunne korrigere dig, Tony, fordi det vil jeg
sætte pris. Tror du, det er det her, du har husket? Eller står der også i Galaterbrevet? Det står begge steder. Jeg kunne så godt have tænkt mig, hvis jeg lige kunne have fanget ham, fordi han er godt nok. Er Kristus der blevet delt? Var det måske Paulus, der blev korsfæstet for jer, eller blev I døbt i Paulus navn? Så når Paulus korrigerer hele ledelsesforståelsen og grundlaget for lederskab, så er det Kristus, han tager i fokus. Og så siger han, hør her, det er Jesus, der står bag alle de ledere, I er vilde med. Og I skal have fokus på ham. I kan ikke dele Jesus op i forskellige. Og når jeg tænker på Kristi legeme lige nu, også tænker på vores netværk, tænker på min lokale kirke, så synes jeg, at der er mange strømninger. Der er mange, der, jeg er helt vild med Judah Smith, og jeg er vild med Hillsong, og jeg er vild med Willow Creek, og jeg er vild med det og det. Og der kan blive så mange strømninger, at enhedskulturen næsten forsvinder. Fordi vi stikker afsted i så mange retninger, og måske vi bare har brug for at minde hinanden om betydningen af, Kristus er ikke delt. Og når vi har fokus på ham, så bliver vi ét. Men hvis vi går for meget ud på nicherne og får vores forskellige labels og branches, så kan det være, at vi i virkeligheden misser målet. Han siger videre, var det måske Paulus, der blev korsfæstet for jer? Det ved vi jo alle sammen, det var det ikke. Det var Jesus. Amen. Er der nogle ledere her, der er blevet korsfæstet for deres menighed, eller føler, de måske har været igennem sådan en proces? Korset er udgangspunktet for al enhed, og derfor i hele det afsnit, kapitel 1, 2 og 3 og 4, i 1. Korintherbrev, der lægger Paulus grund omkring åndeligt lederskab og ledelsesforståelse. Hvordan man skal se på ledere, hvordan man skal forstå den åndelige visdom, hvordan ledelse i det hele taget sættes ind i en kontekst ud fra korset, ud fra åndens udrustning, ud fra kaldelse, ud fra nådegave, og ikke ud fra position eller alt det, som den græske kultur var så optaget af retorik og en særlig kundskab. Og han siger, at nogle af jer er blevet døbt i Paulus navn. Og det håber jeg ikke, der var nogen, der var i Korinth. Det tror jeg ikke på, der var. Jeg tror heller ikke, der er nogen, der er blevet det her. Er det det? I en præstnavn. På din egen bekendelse om tro. På Michael Slosser, så døber jeg dig nu. Til Tony Jacobsen i faderens søn. Nej, det er der ikke. Vi bliver døbt til Kristus, fordi det er ham, det handler om, og det er ham, der er i fokus. Og Paulus siger videre i vers 16, jo, Stefanas og hans hus har jeg også døbt, ellers ved jeg ikke, at jeg har døbt nogen. For Kristus sendte mig ikke for at døbe, men for at forkynde evangeliet, dog ikke med talekunstens visdom, for at Kristi kors ikke skulle blive tom tale. Han siger dybest set, jeg kunne godt gå ind af retorikkens vej og have fokus på mine ledelseskompetencer og ligesom skabe, at I bliver imponeret af mit lederskab. Men han siger, så vil jeg ikke knytte jer til Kristus, så vil jeg knytte jer til mig. Og jeg har brug for at sige det i dag, at ledelse handler meget om, at vi knytter os til Kristus. At vi knytter os til ham, og vi knytter vores efterfølgere til ham. For Kristus sendte mig ikke for at døbe, men for at forkynde evangeliet. Og jeg oplever, at der er kaldt til Kristi Kirke, til os som ledere i dag, om at genopdage evangeliet. Genopdage, hvem er Jesus? Hvem var han? Hvad er det for et budskab, han har til os? Og i det opleve åndelig fornyelse. Jeg må erkende, jeg har taget den rejse, som Peter Halldorf snakkede om i går, med meget fokus på ledelse. Meget fokus fra, så han slut 80'erne op til nu, hvor der har været meget tale om lederskab og metode. Sådan meget pragmatisk, hvor vi har spurgt, hvad virker? Men prøv at lægge mærke til Matthæus 16. Jesus bruger udtrykket kirke, ekklesia, de udkaldte 2 gange. Den ene er i Matthæus 16, den anden er Matthæus 18. Matthæus 16, der kommer det lige efter, at han har spurgt disciplerne, men hvem siger I, at jeg er? Og så siger Peter, du er den levende Guds søn. Og så siger Jesus til ham, det har kød og blod ikke åbenbaret dig med min far i himlen. Og du er Peter, og på den klippe vil jeg bygge min kirke, og dødsrigets porte skal ikke få magt over den. Læg mærke til, at Jesus taler første gang om kirke, når spørgsmålet rejses, hvem er Jesus? Og jeg våger den påstand i dag, at skal vi have enhed og enhedskultur i vores bevægelse, så må vi primært tage udgangspunkt i spørgsmålet, hvem er Jesus? Og ikke hvad virker. Ikke engang hvem vil vi nå. Ikke engang hvad er præstens force. Er han lærer? Er han evangelist? Hvad kan vi som kirke? Er vi stærke på lovsang eller socialt arbejde? Hvad er det for en by og demografien? Alle de der spørgsmål må komme senere. Det primære spørgsmål må være, hvem er Jesus? Og hvis du finder ud af svaret på det spørgsmål, så kunne du næsten stå op på en tavle og sige, hvem er han? Og så svare det med din kristologi
og så bagefter skrive, okay, det betyder for os som kirke, hvis Jesus er kærlig, så må vi være kærlige. Hvis Jesus er hellig, så må vi være hellige. Hvis Jesus kom for at opsøge og frelse det fortabte, så må vi opsøge og frelse det fortabte. Vi må tage udgangspunkt i, hvem Jesus er, hvis vi skal forstå enhedens ånd og kultur. Amen. Og han siger det så markant, Paulus videre, som kulminerer i 1. Korinther 3 omkring ledelse, at ingen kan lægge anden grundvold i vers 11, end den, der er lagt, Jesus Kristus. Så her får han lagt syvtommersøm under, at lederskab handler om Jesus, knytter sig til Jesus og knytter mennesker til Jesus. Når han så samler op igen det her forløb i 1. Korintherbrev 1, 2 og 3 og 4 om ledelse, samler han så op senere i kapitel 11, hvor han så tager hul på igen splittelsen. Og der taler han igen i det her afsnit, der handler om nadver, om splittelse. Og forklaringen på det afsnit, det kommer så i kapitel 12, hvor han så går ind og taler om grundlaget for fællesskab. Og jeg har bare lyst til, at vi lige skal tage det her vers op. Kan vi læse det sammen? 1, 2, 3. For vi er alle blevet døbt med en ånd til at være et legeme, hvad enten vi er jøder eller grækere, trælle eller frie, og vi har alle fået en ånd at drikke. Det er et vers, der kommer lige imellem, at Paulus skitserer alle 9 åndens gaver. Der er sikkert flere, men han skitserer kraftgaverne, inspirationsgaverne, åbenbaringsgaverne, og så kommer det her vers. Og jeg spørger mig selv, har jeg været god nok som underviser og forkynder til at tale om åndsdåben? Ikke bare som kraft til tjeneste, men som en dåb til legemet, en dåb til fællesskab, en dåb til enhed. Ordet dåb betyder jo baptizo, at blive døbet ned i noget, så det omslutter. Og der står mod slutningen, at vi har fået en ånd at drikke, så Helligånden er både rundt om os, han er kommet rundt om os, han er kommet ind i os med et formål. Det er at gøre os et med det fællesskab og det netværk, vi er en del af. Så når du er døbt med ånden, så var det ikke kun for tjenestens skyld, så var det for fællesskabets skyld. For at udruste dig til at agere i et fællesskab, så kulturen bliver Jesus-kultur. Så kulturen bliver enhedskultur. Så vi må tilbage som karismatikere og have fat i den her dimension. Jeg tror, vi mange af os har undervist rigtig meget om kapitel 12, 1-11, om karismatikken, om gaverne, og måske også så landet i kapitel 13 og sagt, men det er så også vigtigt, at vi får kærligheden med, frugterne. Men det jeg oplevede, det var, at jeg blev mindet om kapitel 12 og vers 12-31, det her afsnit, som handler om Kristi legeme, som egentlig er en beskrivelse af en kultur, hvor karismatikken virker, og hvor kærligheden er atmosfæren, og som jeg nok har forsømt at undervise i samme omgang. Og jeg tror måske som karismatikere, så kan vi i symbolikken, metaforen, at vi er Kristi legeme og hver for sig hinandens lemmer. Og hele det afsnit, Paulus tager frem i kapitel 12 til vers 31, opdager at finde nogle komponenter af den kultur, en adfærd, en mentalitet og en attitude, som kan forme vores fællesskab. Så Helligånden skaber en enhedskultur, der hvor vi skaber en Jesus-kultur. Prøv at lægge mærke til, hvis du går ind i afsnittet kapitel 12, og allerede fra vers 13, skal I se, vi tager vers 12. For ligesom legemet er en enhed, selvom det har mange lemmer, og alle legemets lemmer, så mange som det er, dog danner et legeme, sådan er det også med Kristus. Det er kirken, han taler om. Sådan er det også med Kristus. Har Paulus skrevet fejl? Burde han ikke sige, sådan er det også med Kristi legeme. Men for ham så er det 2 sider samme sag. Jesus er hovedet over menigheden. Og derfor må vi afspejle hans natur. Vi må afspejle hans karakter. Vi må afspejle hans attitude. Vi må afspejle hans hjerte, så vi kan være hans hænder, og så vi kan være hans fødder. Og det er det, Paulus går ind i det her afsnit. Skabelsen af en Jesus-kultur, tror jeg, handler om, at Helligånden virker i fællesskabet, så holdninger bliver til handlinger, og handlinger bliver til vaner, og vaner bliver til normal adfærd. Så det er ikke bare en stemning. Det er ikke bare en atmosfære. Men jeg tror, at Helligåndens virke
bevises ikke bare af, om der er tungetale, profeti, om der sker mirakler. Jeg tror, det stærkeste kendetegn ved et helligåndsmiljø, det er, som Paulus siger, ingen kan sige, Jesus er Herre, undtagen ved Helligånden. Og det er ikke bare at sige med ord, men det er at sige med fællesskabets pondus, at der er en enhedsånd, at hele fællesskabet er ind under Jesu herredømme, så det, der sker, holdninger, handlinger, adfærd og normal kodex, det harmonerer med Kristi sindelag, det harmonerer med, hvem Jesus er. Og det er en afspejling af den kultur, vi har i vores menighed. Og nu kunne jeg godt tænke mig at give et par bud på, hvad der ligger i den kultur. For det første, Gud har nu engang givet hver enkelt del dens plads på legemet, som han ville det. Prøv lige at sige ansvarlig. Ansvarlig. Jeg har 5 kulturkomponenter, som jeg finder i de her vers, som jeg gerne vil lægge vægt på. Den første handler altså om at være ansvarlig. Paulus siger, et legeme består heller ikke kun af én del, men af mange. Siger foden, jeg er ikke hånd. Jeg gider ikke være nede i den der sure sok mere og blive gemt væk af en sko. Altså hører jeg ikke med til legemet, er den dog alligevel en del af legemet. Og siger øret, jeg er ikke øje. Altså hører jeg ikke med til legemet, er det dog lige fuldt en del af legemet. Var hele legemet øje, hvad blev der så af hørelsen? Og var det hele hørelse, hvad blev der så af lugtesansen? Og så kommer sætningen, Gud har nu engang givet hver enkelt dens plads. Den kultur, som jeg tror er så vigtig for os i vores netværk, det er en kultur, hvor du ser dig selv i fællesskabet. Du kan ikke undværes. Du kan ikke sige, jeg hører ikke med til netværket. Du kan ikke sige, jeg er ikke en del af det her. Min gave, min person er ikke vigtig, fordi jeg ikke sidder i den bestyrelse, eller jeg ikke har den opgave, eller fordi jeg ikke har den position i kirken. Jeg har lyst til at sige til jer, som er børneledere her, at jeg var nemlig ungdomspræst i 11 år, og de fleste af dem, der startede sammen med mig, de var blevet præster. Og jeg kunne godt føle et eller andet sted i vores kultur, så var der sådan lidt, at teenage ungdomsarbejde, det var et springbræt. Man var ikke sådan en rigtig præst, hvis man var børneleder, eller teenageleder, eller ungdomsleder. Jeg har lyst til lige at se jer, som nogle gange agerer foden i kirken ved at blive gemt væk i en børnekirke, og tjener uge efter uge. Jeg kunne godt tænke mig lige at se, om I vil rejse jer op. Alle børneledere her i rummet, vi gør det. Kan vi ikke ære dem og sige, way to go. Det, jeg har gjort mod en af mine mindste, har I gjort imod mig. Hold op. Jeg tror på, værsgo sidde ned igen. Jeg tror på børneledere, jeg tror på børneapostle, børneevangelister, børneprofeter, børnelærer, og hvor jeg bare ærer de tjenester, der bliver ved. Og det er så vigtigt, at du ikke føler, at du kommer ind i det her netværk, fordi jeg ikke er seniorpræst, eller fordi jeg ikke er sådan der, eller sådan. Du skal vide, du er en del af det her fællesskab. Du kan have ejerskab, og du skal vide, du er medansvarlig. Og hvis ikke du agerer her i fællesskabet, så bliver vi amputeret, vi bliver krøbling som krop. Kulturen her, det er, at du er med. Teenageleder, ungdomsleder, kasserer. Der var også en årgang, hvor vi skulle støbe ældste ned i beton. Det var Wayne Lewis fra England, tror jeg, der havde den der, for at get rid of them. Og det her board. Og jeg har bare lyst til at sige, det var sådan en glæde for mig, at der i år var et seminar for dem, der sidder i bestyrelser, menighedsråd og er ledere frivilligt, og som ofte tager den tunge tjans juridisk, økonomisk, og står sammen med præsten, og hvor præsten måske tager billedet, og de sidder ved siden af og må løse konflikterne nogle gange. Kan vi ikke også ære jer, der sidder her? Er der nogen her, som er med i menighedslederteams, daglige ledelser og bestyrelser? Vi ikke lige rejse op. Kan vi ikke give dem en stor hånd? Det er frivillige ledere her rundt omkring. Jeg har bare lyst til at sige tak. Tak skal I have. I er helte. I er helte. Tak skal I have. Så jeg har lyst til at spørge, investerer du i fællesskabet? Bare det, du er her på konferencen, er du klar over, hvor meget det betyder? Jeg ved, du har taget en dag fri. Jeg ved, du har investeret i det her tid og ressourcer. Du kunne have været hjemme og set X-Factor i går. Du kunne have lavet så mange andre ting, hygget med familien. Der er så meget, man kunne have gjort, men du er her. Det er en investering i fællesskabet. Fantastisk. Det, at du kommer på sommercamp til sommer, og måske melder dig som frivillig, og med til at bidrage, med til at bede for netværket, med til at tale godt om netværket. Et af de ord, Paulus han bruger her, om at være enig i kapitel 1, det betyder faktisk at sige det samme som. At vi siger det samme, at vi taler godt om, og vi taler tro, og vi taler fællesskabet op. Det næste, det er værdi, eller værdsættende fællesskab. Der står i kapitel 12, vers 26, kunne vi ikke læse det sammen også? Bliver
en legemsdel hædret, så glæder også alle de andre sig. Det er tydeligt, at der er nogen, der blev hædret. Og jeg tænker, at det er jo en utroligt væsentlig kulturkomponent i en karismatisk kirke, hvor kærligheden råder, at der er en kultur, hvor vi hædrer, hvor vi ærer. Paulus siger faktisk, at det er vigtigt, at vi ærer de svage. Dem vi måske ved er skjult og gemt lidt væk, er skrøbelige, at vi løfter dem op. Dernæst så er det også vigtigt, at vi hædrer og ærer dem, der slider. Det kan du se på Paulus' breve. Han slutter ofte med at bruge meget energi på at nævne navne og sige, dem skal I holde i ære, dem skal I agte, og præsterne skal have dobbeltagtelse, og nogen mener i grundsprog, det betyder dobbeltløn. Den kan jeg personligt godt lide. Og der er mange gode vinkler på det med at ære i Nye Testamente, og jeg tænker, at det er meget imod vores natur. Men kom ind i kirker, hvor kulturen er, at vi løfter op og vi ærer. Venner, det gør noget ved hele atmosfæren. Det gør noget ved hele oplevelsen. Og jeg må bare sige, her tror jeg, at vi skal alle sammen, først og fremmest tror jeg, at tage imod ære. Det er nok det sværeste. Specielt tror jeg i Nordjylland. Ja, det er ikke værst. Det er ikke så ringe endda. Men det med at tage imod og sige, tak for det. Tak for din opmuntring. Der er en, der kom til mig lige efter gudstjenesten her i går aftes og fanger mig hernede. En kær søster i Herren, som er en del af et præstepar her i vores netværk. Og så siger hun, ved du hvad, jeg savner sådan den modne generation af præster. Der er nogen, som vi har tabt. Kunne vi ikke næste år gøre alt, hvad vi kan for at få dem alle sammen med og rigtig ære dem? Og jeg tænkte, nej, hvor var det bare et godt signal. Og hvor var det bare vigtigt, for nu har vi jo fusioneret med BTU, eller PBU-konferencen, og fået den nye generation med, og det kommer vi til, tror jeg, at se bare vokse. Men hvor er det vigtigt, at vi ikke mister dem, som hvis arv vi står med. Og jeg blev så glad, når jeg så Knud Ibsen. Knud, hvor er du henne? Er du her stadigvæk? Han er begravet, vil jeg sige. Okay. Frede Rasmussen, er du her? Ja, du er der, hvor du ikke lige står op. Kan vi ikke give Frede en hånd, fordi han bare stadigvæk er her og tjener løs. Og jeg bliver så glad over Frede, fordi når man er præst i min alder, ung og stadigvæk mange år foran, så bliver man så glad for nogen, der slutter godt, og hvor man mærker, deres kalender er fyldt, fordi det er en sund måde, de er sluttet på, og folk vil gerne have deres råd og have deres visdom. Og venner, vi har brug for at ære hinanden. Kan du ikke lige vende dig til din sidemand og sige, hold fast, du er dog den bedste at sidde ved siden af. Jeg kunne godt tænke mig, at vi fik en kultur, hvor det er fuldstændig normalt for os, og en helt naturlig del, at når vi møder nogen, som har et ansvar, som gør, hvad de kan, at vi opmuntrer. Og vi ved, vi gør det jo hjemme i vores kirker, ikke? Men nu for eksempel Knud, der har siddet deroppe, og Benjamin, og det er så farligt at nævne navn, for der er så mange af de tekniske crew her, og Michael Tangsted, bestyrelsen, konferenceteamet, alle de der, selvfølgelig får de tak og ære, men der er bare noget særligt i, du kommer og siger det. Når du kommer på konferencer, når du kommer til netværkssamlinger, også derhjemme, ved du hvad, din præst, han lever også af sådan nogen her. Vi tænker nogle gange, han er en hård banan, eller hun er en hård banan, men sørg for at give opmuntring. Jeg vil gerne afsløre, at jeg har en mail-mappe i mit Outlook, og jeg har nok 100, vil jeg tro, men en af dem hedder opmuntringer. Så når jeg indimellem hver tredje år får, jeg får faktisk, okay, det var ikke en klage, men så gemmer jeg den, fordi der er tider, hvor man gerne vil læse sådan nogen. Og jeg ved bare, hvad det gør ved en selv, og derfor, kan vi ikke blive gode til det? Her har vi da et formål, vi kan bruge Facebook til. Hva? Og løfte hinanden op og ære hinanden, fordi det ligger i Helligåndens natur at ære Kristus. Og når vi ærer hinanden, så er det ud af samme ånd, vi ærer Kristus, for han er jo hovedet. Amen. Hvem har du opmuntret for nylig af andre ledere? Når du investerer opmuntring, så høster du det inden i dig selv, at du bliver rigere, du bliver større. I vores lokale kirke har vi en frivillig forkynder, som I sikkert kender, Ulrik Jacobsen, som har været på Alterna, og han er så dejligt praktisk med sådan noget her. Han har en vane, som går på, han vil ikke forlade gudstjenesten, før han har opmuntret 3 personer.
Og derfor er der en kultur omkring ham af opmuntring. Og jeg tænker, den kunne vi lige så godt stjæle, ikke? Lad være med at deltage i en gudstjeneste, en samling, en opmuntring, eller en sammenhæng, uden du lige har opmuntret nogen. Venner, det gør noget i kultur. Dernæst, så at vi er fostrende. Øjet kan ikke sige til hånden, jeg har ikke brug for dig, eller hovedet til fødderne, jeg har ikke brug for jer. Det er den her uafhængighed. Jeg har ikke brug for netværk. Jeg har ikke brug for at være sammen med andre. Jeg kan sagtens hente det selv. Jeg tager bare derover, eller til den verdensdel, eller til det land. Jeg skal nok hente det på nettet. Det er ikke nødvendigt for mig. Jeg skal ikke møde andre, der gør det, jeg gør. Jeg kan sagtens klare mig selv. Eller, hvorfor skulle jeg bidrage til andre? Hvorfor skulle jeg investere i andre? Men den der fostrende indstilling, hvor jeg modtager og jeg giver den gensidige værdi, der ligger i sådan en kultur, hvor jeg kommer sammen med andre, og jeg kan ikke lade være med at modtage og give fra dem. Lige høre, hvad deres erfaring er. Lige opleve, hvad det er, de gør. I år var jeg så glad for, at vi fik det her spor med PR på. Og jeg tænkte, næste år, så er der altså lige nogen i vores kirke, der skal have lov til at komme med på konferencen, fordi de sidder af med hjemmesider, med Facebook og med grafik. Hvis de lige havde vidst, der var sådan et seminar, og jeg lige havde fortalt dem det, så var det relevant for dem. Og jeg ved med mig selv, hvad det gør at sidde med andre præster og ledere. Lige inden jeg gik ind til morgensamling, så mødte jeg en ung fyr, som hed Rasmus Møller. Er du her? Du sidder dernede. Jeg stod lige for sig selv ude i hjørnet derude, og så spurgte jeg, hvem er du? Han var teenageleder i Thisted. Nå, hvor mange teenager har I der? Vi har 17, men vi har planer om flere. og han står og så siger, hvad er dit kald egentlig? Jamen, jeg vil gerne være evangelist. Jeg har syner, og jeg har set mig selv på nogle scener tale til mange. Og jeg stod bare og blev så taknemmelig, og tænkte, yay, way to go. Vil du ikke lige stå op? Det var altså cool. Giv ham en hånd. Tak skal du have. Hvem fostrer du i øjeblikket? Her kan vi høre, hvem Bent er i gang med at fostre. Der er en kultur i Pinsekirken i Thisted, hvor nye ledere rejses op. Og jeg ved ikke, hvad der sker i din menighed, men jeg ved, at når vi kommer sammen på den her måde, så er der en fostring. Der er en træning, der er en inspiration, der er noget, der løfter sig. Jeg ved, folk, der går omkring Andreas heroppe, hold da op, det var forleden, jeg besøgte ham og Helene i deres firma, og så hørte jeg, men jeg er også lige mentor for dem, og jeg er også lige mentor for dem. Og så siger man, hvad får du for det? Men det får jeg ikke noget for. Og jeg tænkte, okay, så har jeg lige et par stykker også, du skal være mentor for. Forsonende. Lider en legemsdel, så lider også alle de andre. Det her det er et vers, vi ofte bruger om, når nogen er syge i kirken. At når vi slår en finger, så gør det ondt i hele kroppen, ikke? Og tante Dagmar, hun har nu influenza på 8. uge, og vi vil gerne alle sammen føle hendes influenza. Og det er sikkert godt nok. Men jeg tænker det lige her, fra en anden vinkel, at når en del af legemet er i splittelse, er i konflikt, er i diskontinuitet, er i ikke på bølgelængde, ikke på kommunikationsbølgelængde, så påvirker det hele legemet. Ind i en kirke, ind i et netværk som vores. Og derfor er det så vigtigt, at vi hele tiden spejder efter, hvor kan vi være forsonende, hvor kan vi bidrage med forsoning, hvor kan vi være mediator, hvad inspirerer Helligånden os til? Det er ikke så længe siden, jeg deltog i sådan en frokostaftale på en ungdomskonference, fordi når man får en invitation til en ungdomskonference i min alder, skal man ikke sige nej, fordi man ved ikke, om den kommer igen. Og jeg deltog til den og var der, og så ser jeg hen i et hjørne, der var cirka 50 unge ledere, så ser jeg på en, og så kan jeg se, lige snart vores blik mødtes, så kiggede han ned, og så tænkte jeg, der er et eller andet der. Så jeg gik hen, så sagde jeg mærkede, der var et eller andet, når du kiggede på mig. Og så siger han, ja, jeg har bare slået mig på hele pinsevækkelsen. Og så sagde jeg, hold op. Det er altså ikke så sjovt at slå sig på den, fordi jeg ved knap nok, hvad det er. Men kunne vi snakke om det her? Og så endte det faktisk med, at jeg inviterede ham hjem. Og han kom 14 dage efter og sagde, ved du hvad, det var vigtigt. Og så sad vi 3 timer i min stue. Jeg har aldrig før snakket med den fyr. Men vi havde 3 timer, god kaffe, godt brød. Og så sad vi bare og vendte hans liv. Og jeg mærkede bare, at det gjorde noget ved ham. Jeg havde ikke så meget med de konflikter at gøre, men jeg kunne mærke, at jeg kunne repræsentere et eller andet. Og sige, ved du hvad, jeg løser dig, og vi bad sammen. Og jeg mødte ham for ikke så længe siden, og så sagde han, det var jeg glad for, at jeg gjorde. Og jeg tænkte bare, salige er de, som stifter fred, de skal kaldes
Guds børn. Det er ikke en dårlig titel at have. Har du opgjorte relationer? Har du nogen, du skal have kontakt med? Har du nogen, du kan skubbe videre i forsoning, i forligelse, så gør det. Så den sidste, og så skal vi stoppe. Det er innovation. Prøv lige at sige det. Innovation. Også i kirken har Gud sat nogle til at være for det første apostle, for det andet profeter, for det tredje lærere. Når Paulus siger for det første, så tror jeg ikke, det er i position, så det er noget med et rigidt hierarki. Jeg tror, det har noget at gøre med, at skal vi videre som kirke, så må apostlene, pionererne, igangsætterne, idémagerne, de må ud i front. En bevægelse, der er gammel, vil typisk tage livet af pionererne, apostlene og profeterne og evangelisterne, og så overlade det til hyrder og lærere at drifte og vedligeholde og administrere. Men det er så vigtigt, at vi tør at opdage de nye apostle. Det er så vigtigt, at vi tør at lytte til de nye idéer. Også når det griber forstyrrende ind. Også når det kommer lige, når vi har fået ordningen. Også når det kommer lige, når vi har fået det hele til at passe sammen. Og så må vi være lyttende, og vi må være åbne, og vi må være innovative, og vi må være åbne for de nye tanker. Fordi der sker noget, når apostlene får lov til at blive frigjort, til at plante, til at starte, til at brainstorme, og mærke, det er et kreativt miljø, et inspirativt miljø, hvor der er højt til loftet. Vi kan drømme stort. Vi kan sige det, som vi tænker det. Det er ikke sådan, du skal lige sådan gøre dig fortjent 3 år mere, så kan vi høre på dig. Men der er en åbenhed. Og den kultur elsker Helligånden. Den kultur ærer Jesus. Og den kultur harmonerer med de øvrige tjenester, profeterne og lærerne. Når først apostlen har været der, lagt grunden og været arkitekt og tegnet, så kan profeterne komme og erklære Guds ord, og lærerne kan begynde at bygge oven på den grund, der er lagt, og evangelisterne kan række ud, så det bliver endnu større, og hyrderne kan tage vare på det, som er. Og så står der om hjælpetjenester, administratorer, der står om helbredelse og alle de andre gaver. Ingenting kan undværes. Men det innovative, det er et spørgsmål om, har vi en åben holdning til nye idéer? Og til sidst så vil jeg bare sige, at det her, det er frikirkeleders 5 værdier. Og jeg tror faktisk, jeg skal minde bestyrelsen om dem også. Jeg tror måske også, jeg skal minde Tony om, at det var faktisk noget, vi gjorde sammen, da han var formand. Vi sad i Aarhus i konferencerum og definerede de her 5 værdier. Og ved du, hvordan jeg kom i tanke om dem, Tony? Det var i nat kl. 2, jeg vågnede, fordi jeg havde forberedt en prædiken over 1. Korinther 12. Og så havde jeg lavet sådan et akronym med 5 udtryk, som lige passede på selvfølgelig sådan et akronym nedover. Og så fik jeg den tanke, lige da jeg vågnede, der er nogle værdier i frikirkeleder. Og så gik jeg ind på hjemmesiden, og så gik jeg lige ind og sagde, det er rigtigt. Vi havde da også et møde i Aarhus, så kan I bare høre, hvor hurtigt det går nogle gange. Og der formulerede vi de her værdier sammen. Og så kunne jeg se, det passede jo faktisk, lige med et par enkelte, så passede det faktisk på det, som jeg var i gang med at forberede. Og jeg har lyst til at bare sige, Helligånden vil fremme i vores netværk, i vores fællesskab, de her kulturkomponenter, de her kulturfremmere. Og jeg tror, Helligånden ønsker, at vi skal skabe en Jesus-kultur, hvor Jesus bliver stor, hvor vi fornyes ved evangeliet, og læg mærke til, at anden gang Jesus bruger udtrykket kirke, eklesia, så handler det om konfliktløsning. Første gang, hvem er Jesus? Anden gang, hvis nogen forsynder sig imod dig, så gå hen til dem på tomandshånd. Og hvis de overbevises, fint nok, men hvis ikke, så tag 1 eller 2 med dig. Og hvis ikke, så gå til menigheden. Og der bruges udtrykket menigheden. Så Jesus viser, at der har altid været udfordringen i Kristi kirke. Fokus på Kristus, fokus på konfliktløsning, fokus på enhed. Så mit sidste udfordring, eller min sidste anmodning, det er bare at sige, skal vi lade Helligånden fylde os igen, så vi i fællesskab kan fremme en stærk Jesus-kultur. Skal vi bede sammen. Tak Jesus, at du er her. Tak for det, vi har været sammen om, det vi har lyttet til, det vi er blevet udfordret af. Vi er individer. Vi er medlemmer. Vi er forskellige. Og vi er forskellige steder i livet, men du møder os altid, hvor vi er, som vi er.
Jeg beder om, at vi må få evne nu til at tolke, hvad din ånd har talt til os som dele af din kirke. Vi er også et folk. Vi er et netværk. Vi er en familie. Vi er en enhed. Vi er en krop sammen. Du har også talt noget samlet til os som legeme. Og jeg beder om, vi må kunne tolke det som fællesskab. Og ikke glemme det, men bevare det i vores hjerter. Jeg beder for dem, som skal tage ansvar. Jeg beder for dem, som skal tage forsonende initiativer. Jeg beder for dem, som skal blive endnu mere værdsættende. Jeg beder for dem, som skal operere endnu mere i det innovative, end de gør, eller åbne sig mere for nye tanker. Jesus, tak at du kommer ved din ånd og inspirerer. Vi vil ikke bare gøre enhed til et projekt, som vi vinger af, men vi ved, at indtil du kommer, så er det et fokuspunkt. Vi må gå op i en højere enhed alle sammen. Det må være vores fokusområde, at fastholde åndens enhed, som du har givet os som en gave. Så Helligånd, jeg beder om en ny fylde af dig. Kom Kristus, ånd på dit folk, ånd på din menighed. Lad os både have karismatikken og kærligheden, men lad os også have den kultur, som fremmer, at hele legemet er aktivt. At alle føler ejerskab. Jeg beder dig, den del af kulturen, som er splittelsesfremmende, som skaber kulde, som er mere jantelov end Kristi lov, som er ødelæggende for relationer, som distancerer og isolerer, som skaber individualisme, vil du bryde det ned, Kristus, så vi står fri over for hinanden, kan investere i det, der også ligger ud over vores eget, og derved øve os i at følge dit forbillede, Kristus, du som forlod himlen og kom til jorden, og blev en tjener for vores skyld. Tak for det. Jeg beder for enhver. Kan du ikke bare, måske vi skulle stå op, og så bare lave en lille trakt med dine arme. Og så bare modtage velsignelsen. Og den velsignelse, jeg vil velsigne dig med, det er den apostolske velsignelse, som er en velsignelse af hele treenigheden, som åbner op med Jesu Kristi nåde, fordi det er Jesu nåde, der bringer dig ind i treenighedens fællesskab. Og der møder du Guds kærlighed, og det sker ved Helligåndens fællesskab. Så jeg velsigner dig med Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab. Og jeg beder om, at nåden og kærligheden må være styrende faktorer i dit liv og i vores fælles netværk, så vi får lov til at leve i Helligåndens fællesskab med hinanden, til opbyggelse og til vækst og fremgang for evangeliet og Guds rige i vores land. Til din egen ære, Kristus. I Faderens, Søns og Helligåndens navn. Og Guds folk sagde, amen. Tak skal I have.